Okay, lad os prøve at få kigget lidt på tests. Inden vi kan begynde at lave de her tests til projektet, så skal vi selvfølgelig også lige have lavet et projekt, vi kan teste. Så derfor så har jeg lavet et nyt console projekt, og I bestemmer selvfølgelig selv, om I skriver det hele af her efter mig, eller om I bare går ind og downloader projektet og arbejder videre med det derfra. Det her projekt, jeg laver nu, det kunne lige så godt være en eksamensopgave, ikke få udleveret, men det er bare en, jeg lige har fundet på, som ikke er med til eksamen. For det første så skal vi have en klasse, vi kan teste, og jeg har bare lavet et simpelt console project, som hedder SPDA Math. Så vi tilføjer en ny klasse, og den klasse, den kalder vi Math Helper. Så det er min nye matematikklasse her. Denne matematikklasse, den skal kunne indeholde nogle resultater, fordi vi vil gerne prøve at komme rundt i alle de her forskellige ting, vi kan komme til at teste. Så derfor så har jeg valgt at lave en liste, som kan indeholde nogle resultater, vi også skal teste op imod. Så vi laver en private list, som kan indeholde double, og den kalder vi bare results. Og det er en ny, instancierer vi som en ny liste. Så vi starter altid ud med at instanciere vores liste på den her måde. Udover det, så kan det være, at vi har lyst til at tjekke op på, om listen den indeholder det korrekte ude fra vores testprojekt, som vi laver senere. Så derfor så kan vi godt lige tillade os at lave en property her, som kun har en get i sig, som returnerer den her result, så vi kan teste op på det ude fra det andet projekt senere. Vi skal arbejde med den her liste her, og i stedet for bare at tilgå listen direkte, så laver vi nogle metoder til det. Så vi har lavet en public metode, der hedder store value, og den tager en double ind, og det er bare vores value. Og i selve metoden her, der siger vi bare results.add value. Så det eneste den gør, det er det samme som at tage den her direkte udefra, men nu har vi bare lavet nogle metoder til det. Så det er lettere for os at holde styr på, hvor meget vi skal teste, og hvilke ting vi tester. Fordi så kan vi jo holde op, eller kontrollere til sidst, om vi har testet hver eneste metode, der eksisterer i projektet. Hvorimod, hvis vi nu havde kun vores liste heroppe, og vi skulle teste, og vi bare havde en public liste, eller vi skulle teste den, jamen, så skulle vi holde styr på alle variablerne. Det er lidt nemmere at holde styr på, hvor mange metoder vi har at tælle dem op. Herefter så skal vi have en, der hedder sort values, så vi laver en, der hedder sort values. Og i den her metode, det eneste vi gør her, det er, at vi prøver på at sortere vores værdier. Men vi bør måske tilføje lidt ekstra til dem. Virkelig prøve at sige results.sort. Og så sorterer den jo egentlig fint nok. Men det kan være, at vi gerne vil kunne bestemme, om de her resultater, de kan sorteres fra størst til mindst, eller fra mindst til størst. Så derfor så kan vi lige lave en bool, der hedder ascending. Så hvis ascending, så siger vi bare results.sort, så der den starter med det mindste først og bliver højere og højere. Det er den normale måde at sortere på. Og ellers, ikke en log, men else, hvis ascending den er false, jamen så siger vi så results.sort igen, og så laver vi bare lige results.reverse. Det er den nemmeste måde lige at gøre det her på. Så vi vender det modsat, så er det descending, ikke? Den starter med det største tal og bliver mindre og mindre hen ad vejen. Okay. Udover det, så vil vi gerne kunne kaste en exception her, hvis nu det er, at vores tal, hvis vores liste er tom. Så i stedet for at prøve at sortere en tom liste, eller en liste kun har en value i sig, jamen så laver vi lige vores egen exception, som vi kan kaste her, så vi også kan prøve at få testet det her med exceptions. Så gør vi det lige i den samme namespace her. Så i stedet for at lave en ny klasse til den, så gør vi det lige hernede, når det gør vi normalt ikke, men det er bare for testens skyld. Så public class, og den kalder vi empty numbers list exception, og den nedover så for exception, så den kan kaste en exception her. Og så næste vi skal gøre, det er, at vi skal have lavet en constructor til den. Det er lige public empty number list exception, og den skal tage en string message, som den giver videre til sin base klasse her. Så det er egentlig det eneste den gør, det er at den tager den her message ind og giver den videre op til
base-klassen, som er exception. Så når vi laver en exception, så kan vi få den til at vise den her exception i vores program. Og den her exception, den skal kastes, hvis det er, at vores results ikke indeholder nok tal. Så hvis results.count den er mindre eller lige med 1, det vil sige, hvis der er 0 eller 1 på den, så kaster vi den her exception, så siger vi throw new empty number exception. Og ellers gør vi bare lidt sådan her, else, så kører vi alt det her kode, der er her, på den her måde. Og den skal have en besked med, der kan vi bare skrive, the number list is empty, or has one element. Add more elements to sort it. Så det er den besked, vi får ud til skærmen, hvis vi prøver på at sortere values, inden der vi har, eller sortere den her result, inden det er, inden det er, at der er tilføjet nok elementer til den. Det er faktisk svært, at vi skal lige kalde den store result, for at det lige giver mening, og sort results. På den her måde. Sådan. Så nu har vi lavet en simpel metode, som tjekker, om der er mindre eller 1 på listen. Hvis det er det, så kaster vi en exception, vi selv har lavet, og ellers så går vi ned og sorterer listen, ascending eller descending. Jeg kan faktisk ikke lige huske 100% hvordan en liste den bliver sortet, om den sorter fra mindst til størst, det tror jeg den gør, men ellers finder vi jo selvfølgelig ud af det, når vi tester koden bagefter. Okay, så det var det med listen. Udover det, så er der nogle simple ting. Lad os prøve at lave en metode, der kan lægge tal sammen. Så vi laver lige en public double, der hedder add numbers. Og den her metode, den skal bare tage en double first, og en double, der hedder second. Og den returnerer bare first plus second. Og så laver vi en, der hedder public double, der hedder divide numbers. Double first, double second. Og den returner first divideret med second. Og så skal vi lige lave et stort D her. Og så laver vi lige endnu en metode, der hedder public double. Ja, lige præcis. Double and multiply numbers. Og den returner first gange second. Og så smider vi dem lige her. Sådan. Og så skal vi op kunne, trække dem fra hinanden. Så vi laver lige en, der hedder, kan jeg bare kopiere den her, det er måske hurtigere, i stedet for så skrive det hele tiden. Den hedder så subtract numbers. Og den trækker man så fra hinanden, sjov nok. Og hvad skal vi ellers tilføje? Vi kan prøve at runde op og runde ned. En public double. Det hedder round up. Og den tager også de her to her. Og så laver vi en, der hedder, der runder ned. Og så laver vi en, der hedder round to nearest, eller sådan et eller andet. Jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at gennemgå alle metoderne i forhold til at teste, men ja, nu tilføjer jeg lige nogle ting, så kan vi altid komme tilbage til det. Ja, den er round up, den skal selvfølgelig sige return math.ceiling. Den her værdi. Så vi skal jo egentlig ikke have 2, vi skal faktisk kun bruge 1 her. Den kan vi egentlig lige så godt kalde value.
det skal de andre jo egentlig også. Så vi gør bare lige sådan her. Og den her måde, og den her, der skal runde ned, den skal selvfølgelig math.floor. Og den, der bare runder, den hedder round, mener jeg. Ja, der. Nu kan vi runde op, vi kan runde ned, og vi kan round to nearest her. Hvad ellers? Hvad matematikoperationer? Der er square root, så public double square. Vi tager bare en value ind. Returner value math.square root value. Sådan. Og hvad ellers? Så kan vi tjekke om nummer det er et ligetal. Så kan public bool, der hedder is even. Så her der returner vi value. Selvfølgelig give en værdi med her. Double value. Og der skal vi så return værdien med modulus 2, og hvis den er 0, så er så den even. Og så kan vi tjekke om det er et positivt nummer, så public bool is positive. Og hvis den er en positiv, det kan vi jo simpelt gøre med nogle f-sætninger, hvis value er større end 0, så returner vi true. Og vi kunne godt gøre det på en linje, men nu gør vi det lige på flere linjer, så det er nemmere at overskue, hvor meget vi skal teste. Og så returner vi false, hvis det ikke er tilfældet. Vi kunne lige så godt bare returne et udtryk, men lad os nu prøve at gøre sådan her. Okay. Jeg tror, det er de metoder og ting og sager, vi vil tilføje for vores math helper class. Indtil videre har det ikke så meget at gøre med test, det er jo bare at skrive en klasse, som vi kan teste på. Så i den næste film, der begynder vi at linke de to projekter sammen, eller tilføje et testprojekt, så det er, at vi kan begynde at teste alt det her funktionalitet, vi lige har tilføjet.